Yes, som sagt her. Hold da op, er der en tryllestav. Og det er min lille søster Sofie, der har jo i sin nye kanal lavet rigtig mange spændende ting. Og hun prøver nu at åbne sin fødselsdagsgave, en Magic Bunny, med sin spændende tryllestav, der aldrig dur. Sådan der! Wow, det er spændende. Så hvis I synes, hvis I synes den her, okay, er I klar? Wow, hvis I synes det er en sød kanin, så skynd jer at trykke ned på den røde knap. Wow! Og abonner til denne her kanal, så I kan følge med i flere oplevelser. Wow. Der er flere overraskelser. Wow, vi har fået to. Lad mig se. Sådan en her. Og sådan en her. Sejt. Så en klistermærke. Eller klistermærker. Og så al den her, hvad man skal gøre. Og nu har vi faktisk gjort rigtig mange ting. Nu er der en mystery bag. Den lægger vi her. I noget mystery bag. Den lægger vi også til side. Vi starter med at åbne den her. Og lad os se, hvad det er. Okay, det er modellærvoks på en måde. Wow, den lægger vi lige til side og leger lidt senere. Så åbner vi den anden, hvis man skal. Husk at læse manuskripterne. Bla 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 bla. Jo, måske. Konfetti. Skal man lægge den herinde? Sikker? Ja, okay.